på. I påsken går priserne amok i Malin. Spar 2.300 på en bragende stærk kompakt PC og en Epson farveprinter. Samlet pris kun 7.998. På gensyn til prisfest mandag, tirsdag og onsdag i Malin. Alle kan fortælle dig, hvordan kampen endte, men kun én avis giver dig noget ekstra. Læs Mandagsporten hver mandag i Ekstrabladet. Automester er Danmarks største kæde. Lige et øjeblik. Jeg skulle lige aflevere en bil. Hun blev vist ret glad. Hos Automester taler du altid med den mekaniker, der ordner din bil. Det manglede der bare. Automester. Danmarks største kæde af venlige værksteder. Aftal, hvem er der kører hjem, inden flaskerne er tomme. Ring og få en jeg kører hjem-nål på 70 15 60 60. Kimperne med Leif den Lykkelige i spidsen får ofte vild i Nordsøen. Hello! Hvor er de englands skrømmene? Ulmen Fjelle, Manchester United. Skrømme ikke på Amerika, venner! Efter tre uger begyndte skaldesmækkerne at blive småsultne. Og det var ikke for sjov. Leif, skjøl mig. Hvor langt skal du nå om den skjølmene? Men er fast food, jeg skal det ha. Kartoffelnamnam! Kartoffelnamnam! Leif snittede kartoflen i så tynde skiver, at den rakte til hele turen. Og således blev chips en gudespise blandt kimperne. Husk at spise dem til. Kims, de bedste råvarer siden 853. Sådan cirka. Junkers er det tætteste, du kommer på den rå natur. Junkers massive parketgulve er det samme træ gennem hele gulvet. Junkers. Træ for livet. Derfor foreslår vi altid, at motorcykelforsikringen suppleres med en livsforsikring. Sådan er Kodan. Men det kræver en god fysik. Og det kræver altså også noget, så man ligesom kan få kræfter til det. Det smager dejligt. Og det smager sprødt og godt. Og det sjove ved det er, at man kan få cornflakes over hele verden. Vi har aldrig været nødt til at undvære det. Jeg glæder mig til bare at sidde og hygge mig med min cornflakes og min radioavis. Morgenmad er ikke morgenmad uden Kellogg's cornflakes. Welcome to my world. I Merco fejrer påsken med masser af gode tilbud. For eksempel en Braun Oral-B elektrisk tandbørste med roterende børstehoved. Påskepris kun 199 kr. Med 30 dages returret. Og pengene tilbage, hvis du ikke er tilfreds. Welcome to my world. Ford er mærket bag årets bil i Danmark og Europa. Kom ind og oplev Danmarks bedste bilprogram. Og vind en Ford Ka. I don't know.
mig særlig meget, så find dem på oplysningen. Med dig og dit bliver du en bedre forbruger. Vi tester og vejleder, så du ved, hvad der gemmer sig under overfladen. Læs dig og dit i BT hver dag, så er du med. Hele verden var vidne, da Richard Virenque blev smidt ud af Tour de France i fjor. Nu er han tilbage på et nyt hold og med fornyet mod på cyklen og livet. Mød manden bag den prikkede bjergtrøje i Sport i Toren søndag kl. 18. Politiskolen så til igen søndag kl. 20 på TV2. NATO's angreb på den suveræne stat Jugoslavien er et brud på folkeretten, som vi hidtil har kendt den. Og dermed har de vestlige demokratier indledt et spil om en ny verdensorden. Et spil, hvor ingen endnu kender reglerne. Dags dato, søndag 21.30. Vores børn har sat en kedelig europarekord. Danmark er nemlig det land, hvor børn og unge drikker allermest. Her står 21 øl. For en voksen mand kan det være skadeligt at drikke mere end det om ugen, men det gør mange unge faktisk allerede i 9. klasse. På mandag kan du møde de bedukkede skolebørn og deres forældre, når mors hammer spørger, skal børn have lov at drikke, som de vil. Mandag 20.35. Her overtager Dustin Hoffman skærmen i sin Oscar-nominerede gennembrudsrolle som den unge Ben, der forføres af en midaldrende Mrs. Robinson. Men Ben har et problem. Han vil hellere have datteren. Filmen vandt i øvrigt en Oscar for bedste instruktion.